Quapjack! Så vi kan det tolle, som faktisk betyder... Au! Nej, det gør det ikke. Det betyder... Jackass! Så skulle ikke give nu det tilsyn, jo. Okay, klar? Det her spræk gør jeg for Judah. Og der er det. Og min bror Mikkel. Og så ser vi lige her, ikke også? Prøv lige at høre den her. Ja, jeg var nede og pisse helt. Lad os gå videre. Jeg skal sprække. Jeg hæng dernede. Til den der. Hvis du vil finde det. Nu skal jeg lige vise jer, nu kommer jeg. Den har han tænkt sig at lande på maven først. Og hun filmer selvfølgelig ikke gavn det. Og så overgår. Så går der bag igen. Og så skal jeg dernede. Og det gør vi sådan her. Ja, det er sådan, man skal gøre. Nu kommer jeg! Oh, fuck! Au. Jeg kommer! Jeg kan hele vejen ned! Jeg kommer! Hvad så? Okay, du har vist det. Nu skal vi gøre det rigtigt den her gang. Og du går. Det er godt, at vi prøver at lave nogle trapper her. Du kan godt have brugt en stige eller et eller andet. Eller en trappe. Eller en ny moderne elevator ude af sne. Det er godt, ja. Nå. Skal vi se, kom ned her? Admal! Det er det på værsten, der. Og det her, det er rimelig koldt. Prøv ikke det her derhjemme. Nu er det min tur. Wow! Forkert! Det var ikke sådan, jeg spørger! For helvede! Fuck, det er koldt! Og så skal jeg med! En sidste gang! Er I klar? Au! To ejstjern! Og så kommer vi herop. Ja, det er godt. Så! Tak, Kirsten.